Gå ikke glip af Mickey Mouse Magihuset på Disney Junior. Men lad os først se endnu et magisk øjeblik. Alt er klar til det musikalske monstershow. Jeg glæder mig virkelig. Men det ser ud til, at vores vært er løbet tør for batteri. Hvad er billedet frosset? Wow! Og har brug for vores hjælp. Kostymer alle sammen! Velkommen til Halloweenby! Der er den skøre professor Raptus von An. Lad os se, hvordan vi kan hjælpe ham med borgmester Frankenpær. Skøre professor Raptus, vi er kommet for at hjælpe. Udmærket. I aften ved solnedgang åbner det magiske monstershow i det magiske palæ. Borgmester Frankenpær er vært for showet, men han er løbet tør for batteri. Jeg får brug for jer alle sammen til at hjælpe mig med at flyve min ballon og få de batterier ladet op igen. Selvfølgelig. Hvad skal vi gøre? Jo, nummer et, der skal være en, som styrer ballonen. To, der skal kabler på batterierne. Tre, bind et ræb til teleskopstangen. Og fire, hold den ud, så den fanger et lyn. Fanger et lyn? Hvad for noget? Vi skal bruge lyn til at lade batterierne op. Fart på, alle sammen! Hvad? Få borgmester Frankenpær hen til det magiske palæ til showet! Okay, hvad så med jer? Vi lader batterierne op og møder et af hende. Hvordan i alverden skal vi klare det hele? Bare os to! Vi skal være fire! Vi klarer den! Vi kan godt! Der er altid en løsning! Jeg kan godt lide, at du har så meget godt på mod! Tak for det! Godt! Afsted til Vareulvebjerget! Lynnedslag! Bare kom an! Hvad? Det er væk! Hvad skal vi gøre nu? Tag det nu roligt. Der er altid en løsning. Vi skal bruge et lyn fra en klar himmel. Et lyn fra en klar himmel? Banke, banke på, munter. Hvem er det? Finn. Finn hvem? Find en dør til myternes land, tak. Det er denne vej. Hvem våger at afbryde mit lynshow? Han er slet ikke tilfreds. Den klarer jeg. Juhu, herr Magdi. Det er mig, Minnie Mouse. Halløj, musen Minnie. Vi er ked af afbryd. Men min ven, skøre professor Raptus og jeg. Goddags, herr Magdi. Vi står i en nødsituation. Det her er borgmester Frankenpær fra Halloweenby. Jamen, han er da en rigtig flot fyr, synes jeg. Hvordan kan jeg hjælpe? Hans batterier er løbet tør for strøm. Vi skal bruge nogle af dine lyn til at lade dem op igen. Jeg, mægtige Per, vil med glæde hjælpe dig og dine venner. Tusind tak. Hvis du kan, må du gerne skyde et lyn ned på vores lynfanger. Det er nemt nok. Bare flyv op på himlen, så skal jeg nok ramme plet. Værsgo! Er I begge to okay? Det virkede. Batterierne er fuldt ladet op. Se selv. Der er altid en løsning. Uventede problemer kan nogle gange dukke op. Men der er ingen grund til bekymring. Lige meget hvad der sker, så er der altid en løsning. I har fået ladet mig op, og tak, venner. Det var virkelig så lidt. Ja! Abonnér for at finde flere videoer. Og bliv her på Disney Junior for at se dine yndlingsserier.